Signe, man kan vel godt tillade sig at sige endelig. Fik du lov at spille en kamp igen? Ikke en hel kamp, men du fik en del minutter. Kan du ikke fortælle, hvad du tænker lige nu? Det er ved at blive en rutine. Jeg står her og taler om mit comeback, men jeg synes igen, det var helt fantastisk at være tilbage på banen. Det var virkelig, virkelig, altså det er altid en speciel følelse, når man har gået igennem en rigtig hård genoptræningsfase, og så det er altid spændende at vide, hvordan knæet reagerer, og hvordan ens niveau er, og komme ind og spille sammen med alle de nye spillere, så jeg synes faktisk, at det var en rigtig, rigtig fed oplevelse, og det vidner bare om, at man elsker at spille håndbold, og ja, jeg er rigtig, rigtig glad for den præcision, vi leverer i dag. Jeg laver også et par kasser derinde. Jeg skriver selv i min update, og du klapper den ind. Hvordan er det, at den går ind derinde i dag? Det er altid dejligt, når man kan se, at det går ind. Men det er selvfølgelig en holdpræstation, og de andre skaber god plads til mig. Og så var det bare dejligt at se, at den også kom ind mellem stolperne. Hvor langt er Signe Sjølund fra sin topform? Jeg synes, der er et stykke endnu, men det er altid en opadgående kurve. Så det håber jeg, at jeg kan levere, når sæsonen begynder.